I dag er det Harry Potters fødselsdag. Hurra, hurra. Altså, hvis nu Harry Potter han var en rigtig levende person, så ville han blive 40 år i dag. Tillykke, Harry Potter. Det her, det er den første bog om ham, og den hedder De Vises Sten. Og det er her, man møder Harry Potter første gang og finder ud af, hvad han egentlig er for en. Og han er jo så sådan en, der bor hjemme hos sin tante og onkel og deres søn Dudley. Og der er ikke nogen af dem, der rigtig særlig godt kan lide ham, så de behandler ham rimelig dårligt. Og han bor også i et skab nede under trappen. Over i skolen går det heller ikke så godt. Der er mange, der synes, at Harry han er lidt mærkelig, så han har desværre ikke nogen venner. Måske er det også rigtigt, at han er lidt mærkelig. Fordi hans hår, det vokser helt vildt, lige meget hvor mange gange man klipper det. Og nogle gange sker der underlige ting, som for eksempel dengang han var i zoologisk have, og det pludselig virkede som om, at der var en slange, der talte med ham. En dag, så får Harry jo så et brev, og det brev, det er fra Hogwarts Troldmandsskolen. Hvordan det går med den, det kan jo godt være, at du allerede ved det, hvis nu du har set filmene om Harry Potter. Men hvis du gerne vil vide lidt mere, og måske også læse om alt det, der står her, som ikke lige er kommet med i filmen, så kan du jo overveje de her bøger. Du skal læse dem, hvis du er sådan en, der er glad for fantasy, for magi, mystiske væsner og ikke mindst masser af humor. Så tillykke med fødselsdagen, Harry Potter, og tillykke til dig, hvis du lige skal i gang med serien om ham. Rigtig god læselyst.